Tysklands regering vil forbyde den militante palæstinensiske gruppe Hamas' grønne flag. Hamas er på EU's liste over terrororganisationer. Også USA og Israel regner gruppen for en terrororganisation. Tysklands regering, der består af de to konservative søsterpartier CDU og CSU samt Socialdemokraterne SPD, vil fremsætte et lovforslag om forbud, siger en talsmand. Det ventes debatteret inden for de kommende uger. Forslaget kommer, efter at der i Tyskland har været en række antisemitiske episoder i de seneste måneder i forbindelse med konflikten mellem Israel og Hamas, der kontrollerer Gazastriben. Forslaget ventes at gøre det ulovligt at distribuere propaganda og bruge symboler fra grupper, der står på EU's antiterrorliste. Foruden Hamas er blandt andre også den kurdiske gruppe PKK, Hizbollah og Filippinernes kommunistiske parti på listen. Vi ønsker ikke, at terroristers flag vejer på tysk område, siger Thorsten Frey, næstformand for CDU-CSU's parlamentsgruppe, til avisen Die Welt. Han tilføjer, at loven skal sende et klart og beslutsomt svar på de antisemitiske protester, der fandt sted i Tyskland i maj. Det skal også sende et klart signal til vores jødiske borgere, siger han, ved flere af de demonstrationer, som blev holdt mod Israel og mod jøder under de nylige kampe mellem Israel og Hamas, vejede demonstranter med det grønne flag fra Hamas. Desuden blev synagoger angrebet, og israelske flag blev brændt, Ritzau, Depa.